En sang findes ikke alene. Den opstår mellem to mennesker. En, der synger, og en, der lytter. Om du står her, eller i studiet, eller på et pakket stadion med mange tusind mennesker, så kan jeg jo ikke bare synge ud i ingenting. Du må vælge en person, eller du må forestille dig en, som du synger til. Som du synger for. Hvis du ikke synger for nogen, så er det helt lige meget jo, så findes sangen ikke. Så findes du ikke. If you have nothing to die for, what are you even alive for? Yeah, there's birds in the trees and they singing for me when the night falls. But the sunrise won't be nothing like yesterday.